Er du også en af dem, der ligesom mig mangler noget sommer, når vi kommer sådan hen over de mørke perioder af vinteren, specielt efter sådan en sommer, som vi har haft i år, der har ikke været så meget sol. Til gengæld her midt i september på den her skønne aften, der er det fantastisk vejr. Og det kan man faktisk bruge til noget. Jeg har et lille trick til dig. Når der er gode dage, og det har vi jo bestemt her i det her vejr, som du kan se, så kan du faktisk gøre det, du lige stiller dig. Fødderne på jorden, får god grounding, god jordfornemmelse. Lukker øjnene, fordi det giver bedre opmærksomhed på det indre. Og så lige scanner kroppen igennem, hvordan føles hovedet, skuldrene, brystet, solar plexus, maven, hoftepartiet, benene og fødderne. Hvordan føles skuldrene, armene og hænderne. Og så bare lige på et par vejrtrækninger, bare være bevidst om, hvordan det føles at være i den der sommertilstand. Og jeg kørte den igennem lidt hurtigt. Du skal nok bruge lidt mere tid på det og øve det lidt. Men det er bare for at illustrere. Når så du har tilstanden, så tag lige den ene hånd ganske blidt. Og forestil dig, at du tager hele den sommerstemning og lægger på håndfladen. Og kan pakke den sammen med din hånd. Og det er en blød hånd det her. Jeg knytter ikke hårdt. Bare en blød hånd, der passer til sommerstemningen. Hvis du gør det nogle gange og har den rigtige intensitet på. Nu kan jeg ikke se dig. Jeg kan ikke arbejde med dig nu her. Så må du ringe til mig og lave en aftale. Så kan vi finde ud af en anden måde at gøre det på. Men som standardteknik, så kan du gøre det her, og hvis du får den rette sindstilstand og den rette timing på i at gøre det, så kan du faktisk stille op også på gråværsdagene, og så bare stille dig med den samme jordforbindelse, opmærksomhed på kroppen og på vejrtrækningen, og så lige gøre den samme bevægelse med hånden. Og så vende tilbage til det, jeg kalder dit sommersind. Jeg har et produkt i webshoppen, der hedder Sommersind, hvor jeg gennemgår det her sådan rigtigt. Og så faktisk genopleve følelsen. Ikke sådan, at der kommer sol på hele kroppen osv., men den mentale tilstand, det med at være blødet op, med at se muligheder, være mere varm og åben og kærlig, som vi ofte bliver, når der er godt vejr derude. Eksperimenter lidt med det. Det er en lille, nem teknik. Du kan få den til at fungere, der skal ikke så meget til. Vi tales med.